hjælpe mig med noget? Jeg leder efter en computer, som jeg gerne vil bruge til at klippe noget film på og sådan noget. Ja. Kan du hjælpe mig med det? Må jeg lige spørge noget? Jeg skal bare lige høre, kan man få kredit? Hey, jeg står til lige at snakke med hende. Jeg står lige at snakke med hende. Jo, prøv at høre her. Jeg står til lige... men det er ikke... altså, du kan ikke få det... Kan du ikke lade være med at afbryde, når jeg står og snakker? Jeg vil bare vide. Jeg vil bare høre, om jeg kan få rabat. Prøv at høre. Jeg står jo heller ikke og afbryder dig, når du laver noget Det gør du da lige nu. Ja, men det er jo også min tur, ikke? Det er rolig, bitch. Altså, du skal sgu da ikke stå og kalde mig for bitch. Prøv at høre. Jeg kan jo ikke stå og snakke med hende, mens du står og afbryder hele tiden. Bare lige, Du skal ikke på mig. Var det ikke mig, der var først? Jo. Er det ikke rigtigt? Hør nu her, jeg var først, det siger manden selv. Jeg spørger bare, om jeg kan få en bonus. Kom og hjælp mig, hun er tosset. Jeg spørger bare, om jeg kan få en bonus. Rolig. Er det ikke sandt? Så I ikke, jeg stod her først. Jeg vil jo bare vide, om jeg kan få en bonus. Slap af, mine piger. I kan alle komme til. Det er typisk sådan nogle kallinger for Hellerup. Undskyld mig. Jeg synes, I skal til at slappe lidt af. Snakker du dog om? Det er da dig, der skal slappe af. Undskyld mig, frue. Vil de være søde og gå ud af min butik? Er hun ikke en ordentlig kælling? Jo, hun er... Undskyld mig. I hovedet. Jeg bliver nødt til at slå dig ihjel. Træt af det her. Jeg gider ikke det fucking musik i den park mere! Fat det dog! Ingen musik i parken! Så kan du lære det! Slut med det musik i parken! Skal I ikke ringe efter politiet? Nej, det er okay. Altså, det er jo trods alt bare en ghettoblaster, kan man sige. Men... Nej da. Jeg tror bare, hun har PMS. Du må også lide denne død. Nej! Jeg må drikke denne poison. Ja. Godt så. Ej, Gud, er det ikke dig, Maria? Jeg så lige, det var dig. Ej, hvor er det vildt. Ej, Fantastisk. Ej, Gud, hvor er det mange år siden. Øj, jeg tror ikke, jeg skal ikke se dig. 5 år. Nej, det er rigtigt. Øj, du ser pisse godt ud. En lige måde. Hvad sker der? Jamen, jeg arbejder hernede i byen med firma og sådan noget. Wow, hvad laver du? Du er tøj og sådan noget? Ja, det er jeg da. Er du det? Ja, og jeg har faktisk fået min egen butik. Er det rigtigt? Ja. Wow, du ser knaldgodt ud. En lige Og måde. røven der. Hold kæft, man. You've been working out der. Undskyld, vi bliver helt fanget i vores snak. Undskyld. Nej, men hey, prøv, hvordan med din mand? Vi er faktisk blevet skilt. What?
Peter er blevet bøsse. Nej! Jo, Er det rigtigt? Peter knaller med Maj-Brits lillebror. Han hedder sgu da også Peter. Er det ikke rigtigt? Gør han det? Ja? Ej, det er da for mærkeligt. Peter, Nej, han Peter. hedder da ikke Peter. Ja, sorry. Undskyld. Nå, jeg flytter lige. Ja. Men hey, forresten, hvis du snakker med Bitten, Ja. kunne du så ikke sige til hende, at jeg kan vildt godt... Jeg vil godt vidne for det der. Ved du det? Ja, selvfølgelig. Du er da en flink mand. Jamen, jeg ledte efter mit kamera, men jeg kunne eller videokamera, jeg kunne sgu ikke få den til at virke. Jeg har det også på kamera deroppe lige. Nå. Og så lige dernede også. Så det er skjulkamera. Og så kan jeg tage hans hånd imens Ja, okay. og fortælle ham, at vi laver skjult kamera. Okay. Men jeg synes også, det virker lidt overdrevet, det der. Hvor har I kamera? Det er ikke lige der. Derinde bagved gemmer sig. Og der er et derovre. I den der hvide, runde ting der. Og så er der også et over Så ved nede på hylde 7. syvtallet. Jamen dog. Lige der ved syvtal, ja. Jamen dog. Nej, det er gas, det er det ikke. Det er gas, det havde det, ikke? Det er sgu nok gas alligevel, ikke? Du med skjulkamera, vil jeg. Og det er du for øvrigt også. Vi har et kamera herovre. Der er vel mine vinger derinde.